Jeg står her med to flotte fyre fra Lundtofteskolen, og jeg starter herovre. Hvad hedder du? Jeg hedder Andreas, og jeg hedder Elias. Og I har samme efternavn, kan jeg forstå? Ja, vi hedder Sigas. Hvordan er det at spille på hold, som man nu er tvilling, Andreas? Det er noget specielt at have ligesom en, man har spillet med sådan ens hele liv, ikke? Så det er virkelig godt. Og hvad siger du? I spiller også sammen i klubben? Ja, i Lundtofte. Og man har ligesom et specielt bånd, fordi vi kender jo hinanden. Ja. Og sidste år kom I rigtig langt. Har I et bedre hold i år? Ja, vi havde måske lidt mere fysik sidste år, men vi er teknisk bedre i år. Så hvad er målsætningen for jer i år? Ja, finalen. Første plads. Så skal I altså vinde det, gør I det? Ja, gør vi. Det håber vi. Kan I have en god kamp? Jo, tak.